dem ich normal gern bin, hat die Lehrer nicht geholfen. Und hier sehen wir Maria Sharapovas Fahr, der i dag også virker som delvis træner, rådgiver. Han har faktisk fået ros af Nick Bolteri, der jo har det her tennisakademi. Jeg siger, i modsætning til Anna Kunikovas mor, så har han noget mere forstand på tingene, og det har han fået i form af, at han har lyttet, og så allierer han sig med folk, der har forstand på det, accepterer, at han ikke selv er alvidende. Og det var Kunikovas store problem, mente Bolteri. Af hendes mor troede hun vidste lidt mere om tennis end hvad andre mente. Det her, det bliver vel meget vigtigt for Sharapovas chancer, at hvorvidt Serena får fat i den serve eller ej. Det betyder utrolig meget, og specielt også her. Starten er det altså vigtigt, at Sharapova føler, at hun kan være med. To dårlige returneringer for Serena Williams. Det gjorde hun så der. Et pænt stykke bag baglinjen. Men det er godt spillet alligevel af Sharapova, og det er, hun skal betragte som en investering, og det er da også helt klart noget, de har snakket om, inden hun kommer ind på banen. Kommer Serena frem, så prøv et lob, smid et lob op, og så lige meget hvad, fordi så kan det være, at det kan afholde hende lidt fra at komme helt op til nettet. Sharapova. Og en rigtig god start for hende. For prøvet lidt af hver dag. Og det er også dejligt at se, at hun fra start kommer op til nettet. Tid til sin baghånd, Serena, så er den altså super den ned ad linjen.
blev dømt fodfejl på Serena Williams. Ikke de helt lange dueller, der har været endnu. Det synes du ikke. Sharapova. Og med den åbne benstilling, som vi kender den. Sidder. Det ser lidt skrøbeligt ud, men den sidder jo perfekt. Godt spillet. Er nede 0-30, og så spiller hun altså tre bolde. Det var ikke langt fra, at det var blevet 0-40. Og lige præcis den her baghånd, cross ud af banen, har reddet hende i rigtig mange situationer. Igen er Sharapova her. Og så er det fint for begge spillere, at de lige får løbet lidt rundt, lige får rystet det værste ud af kroppen. Får lidt rytme. Og har fået en god start på den her kamp, Maria Sharapova. De er selvfølgelig helt nyopstrenget til dagens kamp. Men når man rammer den lidt skævt, som hun gjorde der, så kan de godt knække op der, hvor strengene rammer rammen. Der sidder nogle skarpe kanter op.
spil det her fra Maria Sharapova. Der får hun virkelig vendt situationen fra at løbe ned og forsvare sig. Får hun en lille bitte chance for at komme med et kontrastød. Og tak for det. Lige ud på linjen. Og den knyttede næve, som er blevet varemærket fra hende under dette års Wimbledon. Forhåndsreturnering. Thank you.
15. 40-15. Thank you.
det som om, det hele tiden er hende, der lige kommer et skridt for sent til bolden. Tredje breakbold i det her parti. Der kører et lille mentalt spil i øjeblikket. Det gør der helt sikkert, at de får gejlet hinanden godt op. Men det giver altså også lige det sidste ekstra overskud, når man får lov til at vinde sådan nogle bolde her, og lige komme ud med det. Og en så fløjten lidt igen for hende. Nu var det med baghånden. Advantage, Miss Sharapova. Spørgsmålet er, hvor længe hun kan blive ved med at afværge de her breakbolde. Blive ved med at spille på den måde, hun har gjort hele tiden. Vinklerne på. Det her. Ja, hun kan gå ud og spille på sådan en vis, når hun aldrig har stået før Maria Sharapova. Så er der to breakmuligheder til Serena Williams.
langt ind i banen ellers, amerikaneren. Også 70% ind af sin første serve i øjeblikket. Maria Sharapova. Sætbold. Sætbold til Maria Sharapova. Så kom første dobbeltfejl. Vi har alt det her parti. Tre breakbolde, tre sætbolde. Giftig.
symptomatisk for det første sæt. Slutter med en fejl fra Serena Williams. Juri kan sidde lidt mere roligt. Hans datter har taget første sæt med 6-1 på en halv time. Et sæt til Serena, eller et parti til Serena Williams. Det var nok ikke mange, der havde luret. Nej, det er lidt den omvendte verden, men hvor er det fortjent? Hun har spillet med stor ro. Men vi skifter lige scene et øjeblik og smutter lige over på bane 1, hvor de i øjeblikket er i gang med den semifinale i herresingle, der mangler at blive færdiggjort. Et drama her, hvor Andy Roddick har haft to matchbolde med Marjančić. Mario Ančić fornemt har afværet den. Nu er der endnu en til Andy Roddick. 6-5 i fjerde sæt. Og her er han finale klar. Andy Roddick klar til finalen mod Roger Federer i morgen. Et drama her. Adskillige regnvejrsafbrydelser over to dage. Andy Roddick klar med cifrene 6-4. Andy Roddick fra USA klar til finalen i morgen. Men han gjorde det så flot, Mario Ančić, på bare 20 år fra Kroatien i sin første Grand Slam semifinale. Men så blev det altså endestationen mod Andy Roddick. De fik i hvert fald fuld valuta for pengene på kort number 1. Og endelig fik vi færdigspillet de her semifinaler hos mændene. Vi får alt i dag, både masser af tennis og masser af spænding, og vi fik altså også afgjort, hvem der skal være i finalen i herresingle. Det er direkte det her, hvis nogen skulle være i tvivl, og det er også direkte, at Serena Williams har tabt en bold og vundet en bold i sit eget serveparti, det første i andet sæt. Op til Alison Lang. Sæt russeren Maria Sharapova. Og der er lige lidt ro på. Serena Williams har brug for. Hun trænger også til at mærke, at hun kan få
et par point. Henman Hill ude foran court one uden Henman. Han sidder hjemme i sofaen. Sharapova skal forsøge at holde det momentum kørende, som hun havde i første sæt. Altså selv russeren ind i det her. Hun er absolut ikke ven med nettet i dag, Serena. Og det er tiger eller løvebrøl. Maria Sharapova. Han mister i vanskeligheder. Hun kunne nok ikke have valgt et bedre tidspunkt at sætte det her service på. Og nu er det 1-1. Hun gør nu.
lidt i selv hende her. Hun venter altså ikke på, at William skal gøre det for hende. Nej, det er så skønt at se. Det er en initiativ, hun tager, Sharapova. Hun går ikke ned i tempo, når hun skal lukke. Hun øger. Det synes jeg også er lidt modigt og råt. Jeg skræmmer altid lidt, når man får bolden stenhårdt lige på sig. Ups. Jeg tror faktisk, hun ramte sit næse. System, der afslører, hvor boldene lander. Set så mange gange ud af banen. Og det er rigtig godt at se, hvordan hendes venstre arm faktisk styrer den baghånd. Faktisk var det også sådan, at da hun i sin tid trænede lidt med Robert Landsdorf, der kunne hun faktisk vælge, om hun ville spille med venstre hånd, eller hun ville spille med højre. Men han vurderede, at fordi venstre hånd i en tohånds baghånd er så utrolig vigtig, så valgte de så, at hun skulle spille med højre hånd, og så få den her giftige tohånds baghånd, som hun jo virkelig har, og som hun bruger. Sin forhånd, Serena. Den har hun altså ikke fået gang i endnu.
det er godt. Vi styrer hun fantastisk flot her ned ad linjen. Serena et skridt frem i banen. Meget mere ro over det slag. Læg mærke til Sharapova. Hvor er det, hun kan få nogle gode point henne? Er 30. At se til øjeblikket. Her hvor man kan se deres anden serv vejet op mod hinanden. Rød streg er altså Sharapova. Grunden til at Serenas ikke kommer med så stor fart, det er jo fordi hun giver en lidt mere topspin. Man kan også se den hopper lidt højere end Sharapovas anden serv gør. Her på græsset er det nok en fordel måske at holde en lille smule lavere.
faktisk været i lidt vanskeligheder hver eneste gang, hun har sadet nu her i andet sæt. Selvom det kun er blevet sin enkelt breakbold fra Serena Williams. Forklaringen ligger altså der. Et par dobbeltfejl, og så en første serve, der svigter hende i øjeblikket. Hun er røget helt ned på 40%. Nej, det duer ikke, hvis man skal vinde Wimbledon. Præcis hvor hun vil sætte den. Og så røg der en streng mere. 15-14. Men det... Og det ligner næsten samme sted. Men det betyder altså ikke så meget. For hun har fået en breakbold ud af det her. Den er altså heller ikke helt efter bogen, den der baghånd. Spiller med de her tarmstrenge, Serena Williams. Og så rammer du den ude i siden hårdt, så skærer bøsningen det sorte, der holder fast i strengen. Fordi hun har faktisk kæmpet sig tilbage i kampen uden egentlig at spille særlig godt.
men hun behøvede det ikke. Og hun gør altså det, som man næsten ikke kan forestille sig. 15-14. Hun er netop brudt, og der er kun alligevel en ting. Det er bare videre. Og nu har hun to muligheder for at bryde tilbage. Serena træder et skridt frem. Kommer loppet. Net forsøg. Og nu finder hun også servelinjen med sin første serv. Det er altså næsten ikke til. Kom lidt flere førstserver i spil i det her parti. Var nede 4-2 for et øjeblik siden.
på Serena. Sikke hun læner sig ind i bolden her. Så. Nu kører det. Monique, hun går altså lidt fra Sharapovas baghånd lige nu. 15-30.
øjeblikket 17-årige Maria Sharapova. Har hun altså stor glæde af at kunne trække ketcheren op over hovedet og loppe. Thank you. Championship point oppe i hjørnet.
to fædre i omfavnelse. For første gang i 5 år blev det ikke en Williams. Det blev en Sharapova, og det blev en russer igen, ligesom det blev i French Open. Det her, det er vildt. Jamen, det er helt vildt. Altså, også den måde, hun går ud og spiller i dag, fuldstændig upåvirket af situationen. Det er hende, der går ind og vinder den her kamp. Serena Williams fik aldrig fodfæste. Se lige det her. Sidst vi så en, der kravlede op her, det var Pat Cash. Florida, forlod Sibirien, og i dag har hun altså gjort det, som Jurij, han troede kunne lade sig gøre, vundet den største turnering i verden. Hun siger, hun skylder meget til dem her, til sin far og sin mor, som hun har undværet i 2 år, fordi hun ikke havde råd og opholdstilladelse til at komme ind i USA. Det er næsten historien om Askepot. Ja, og det er jo gået hurtigt. Utrolig imponerende. Jeg tror slet ikke, hun har fattet, hvad det egentlig er, der er sket. Man har næsten gusset på armene. Russiske kvinde, der laver det her og står i en Wimbledon-finale. Men hun er den første, der vinder. Olga Morozova i 1974 nåede frem til denne her kamp. Men der er altså ikke nogen før. Maria Sharapova, der har gjort det her. Det der, det er tåreguld. Ja, men det er det, og det er jo... Det er jo også dejligt for kvindetennis, at der kommer en helt ny frem på scenen. Det skaber en meget større underholdningsværdi, når vi ser, at de forskellige spillere kan vinde. Hvad er det, de sender ned til hende? Det er et eller andet, der går op fra farmand og ned. Det er en mobiltelefon. Må hun ikke kunne ringe til din mor? Hun sidder hjemme i Florida. Hun er jo også teenager. Hun skal måske sende en sms. En ny sponsorkontrakt. Det tror jeg aldrig, jeg har set før. Hun ville nok gerne have kontakt. Og man kan se det, hun kæmper med tårerne. De ligger lige nede under. Serena, hun tager det pænt. Hun smiler, ja. Men det er ikke noget ægte smil, det der. Hun er jo ved at få sig en skuespillerkarriere, og indeni så er det her der helt sikkert noget, der gør ondt. Hun sagde på pressemødet forleden, at løven var kongen af junglen, men tigeren var det i skoven. Spørgsmålet er, om det var løven eller tigeren, der vandt i dag. Det var i hvert fald Maria Sharapova. Og fuld fortjent. Hun spillede en stor kamp i dag. Der var ikke rigtig nogen af os, der havde regnet med, at det var hende, der skulle stå med trofæet. Hun skriver sig altså ikke blandt de allerstørste. Hende her, Maria Sharapova. Og hun gør det til med yngre end Steffi Graf.
knap et år. Men tror jeg også, at du står og kigger lidt på, der er en, der står på det her. Ja, men hun er så dejligt uimponeret af det hele. Og tænker vinde sådan en final, og så slå den forsvarende mester. Serena, just not your day today, Serena. No, it wasn't my day today, but Maria played a really good match. Congratulations on your first Grand Slam. Did she surprise you how well she started in first Grand Slam final? No nerves? No, I think when you're playing a Grand Slam, you're giving it your all, and you know, I just want to say thanks to my parents and my mom and my dad, my God, Jehovah, for letting me get this far so soon. I know it hasn't been an easy year and you haven't played that many matches, but everyone wants to know if you'll be back and still enjoyed the experience here. Of course, I love Wimbledon. Thank you very much, Serena Williams. Hun brugte meget tid i begyndelsen af turneringen på at snakke om det engelske fodboldlandshold. Sagde faktisk, at hun så mere fodbold end tennis. Hun var pin med Beckham. Oh, Maria, first of all, could you get a signal on the mobile phone or not? No, it keeps switching off. I don't know what's wrong with it. You're trying to phone your mom, were you, back in the States? Yes, I was trying to call my mom, but I turned it on and it keeps turning off. Come on, technology, come on. Now, you looked extremely excited at the end of that match, but I'm not sure quite as excited as your dad just at the end there. Oh, I mean, we've been through this together my whole career, and it was just amazing. I know how tough it is to watch somebody play off from the box, so I've experienced these times, and playing is a lot easier, believe me, so I owe him so much. Well, you certainly made it look easy. He said to me yesterday that he sort of couldn't believe it. Now you've got the hands on that beautiful trophy, do you believe it? No. Oh my God, it's unreal. But I want to thank a few people actually. There's a very long list too that helped me get to this point in my career. First of all, my mom and my dad. That all my life, you guys have been with me through the good times, through the bad times, and I owe you everything. Thank you so much. Everybody that has been involved in my tennis throughout my whole life, and Nick, Robert, thank you guys so much. You have been a big part of my life and my career, and I mean, this I want to cut this trophy in and give it to everybody, this whole crowd, and also the fans that have made this possible, and to come out and cheer for me, it's really a disbelief. And also, Maria, the fact that you had to beat a great champion to win your first Grand Slam. I mean, Serena, Angela, I had to take this away from you for 1 year. I'm sorry. I know there are going to be so many more moments where we're going to play, and I'm sure we're going to be here one more time and hopefully many more times in other Grand Slams and fight for the trophy. So thank you for giving me a tough match, but I'm sorry I had to win today. Det ved jeg så ikke, om hun er. Men det kan godt blive til mange flere store kampe mellem de to her. Yes, there's also one person I'd like to thank, but I'm not gonna give the name of that person for inspiring me to win this tournament. Thank you. Oh. Well, whoever you are, well done. And der er måske alligevel en kæreste. A party, a celebration tonight, big one? I got a cold this morning, so I hope I'll feel better, but definitely. I'll definitely do something, believe me. I'm sure you will. Congratulations. The Wimbledon champion, Maria Sharapova. Trofæet til Maria Sharapova, sammen med en pæn check på 560.000 pund. Det er et stykke over 6 millioner kroner. Så kan det godt være, at de ikke får lige så meget som mændene, men de får da en hel del.
535.000. Sharapova. Hun sagde selv, at hun håbede på, at der vil blive flere store møder mellem hende og Williams. Er hun en kommende verdensætter, hende her? Jeg tror, hun har gode muligheder for det. Hun har meget af det, der skal til. Jeg taler meget om hendes mentale styrke. Hun har nogle våben. Hun kan måske forbedre sit benarbejde en lille bit smule. Men det skal også blive sjovt at se hende op mod belgierne, som vi jo har savnet lidt i det her Wimbledon nummer 1 og 2 på verdensranglisten. Inang Aden og Kim Clijsters. Og specielt Inang, som jo kan slice og mixe en lille smule mere op med nogle af de spillere, vi har set her i Wimbledon. Så det skal blive en fornøjelse at have Sharapova med ind i verdenstoppen i tennis. Den tredje yngste i Wimbledons historie, den næst yngste i det, de kalder The Open, altså siden turneringen har været professionel, Maria Sharapova. Den yngste, det er fortsat Martina Hingis, da hun vandt trofæet tilbage i 1997. Dengang var hun blot 16 år og 9 måneder, da hun besejrede Jana Novotná. Og nu kom endelig tårne fra Serena Williams. Hun har spillet et skuespil under det her Wimbledon. Og spørgsmålet er, om det er sundt for hendes karriere, at hun et eller andet sted ikke er ærlig. Fordi det virker ikke ærligt, det hun i hvert fald siger, når hun dukker op til pressekonferencerne. Ja, hun er lidt svær at blive klog på, Serena, men måske er det sundt nok lige at komme lidt nede på jorden igen for Serena. Hun har haft et hårdt år, godt nok er kommet rigtig flot og stærkt tilbage. Jeg tror også, hun skal huske på, hvorfor hun egentlig er blevet den person, hun er i dag. Og det er jo simpelthen, fordi hun er en fremragende tennisspiller. Og måske det her kunne være en lille bitte huskekage til hende om, at det er altså det, hun virkelig skal fokusere på, så længe hun har muligheden for det. Besejrede Serena Williams 6-1, 6-4. Vi har
verdensmesteren 2004 i billedet. Hun hedder Maria Sharapova og er altså kun 17 år og 2 måneder gammel. Sikke en overraskelse hos kvinderne, 17 år og 6 millioner kroner rigere på 2 ugers arbejde. Det er slet ikke så dumt. Svenske Jonas Björkman er med i Wimbledon for 11. gang, og endnu en gang er han med succes. I dag kunne han spille sig i finalen i herredouble.